Det er ikke en stregkode. Det er en stregkode. Det er en 2D-kode, eller som den også kaldes, en QR-kode. Quick Response. Det betyder ikke så meget, hvad den hedder. Det er, hvad du kan bruge den til. Den kan bruges på et udendørsbanner, en annonce eller en etiket. Overalt i gadebilledet. I supermarkedet. I aviser, ugeblade eller magasiner. På billetter. Du kan nå pendlere i toget, på stationen eller bag på bussen. Alle kan scanne en 2D-kode med et gratis scannerprogram på en smartphone, iPhone, Android, BlackBerry, Windows. Du kan nå over 50% af alle voksne danske forbrugere. Denne kvadratiske matrix er helt unik til at sælge på nettet. Informer om dit produkt eller din virksomhed. Til at sælge billetter online, en samleanvisning, madopskrifter. Til dine kontaktinformationer på et visitkort. Vise en filmtrailer eller brudstykker fra det nye album. Præsentere et hus via en 2D-kode på til salgsskiltet. Udgive en app. Du kan oven i købet give informationer om dig selv ved at få din egen kode på en t-shirt. Du kan bruge 2D-koder overalt. Kort sagt, der er utallige måder at bruge 2D-koder i din virksomhed. Det her B2 Media kan hjælpe dig. Vi har stor erfaring og er specialister i digital kommunikation. Vi kan noget, du ikke kan få andre steder. B2 Media bygger konceptet, og vi kan styre dette for dig. Vi producerer og hoster din film, din mobile website eller webshop, laver analyser og statistikker over brugen af dine koder, så du kan sammenligne det med din bundlinje. Dette er et komplekst område, men vi kan give dig dine informationer og en helt ny adgang til det kæmpe mobile marked. Så ring til B2 Media på 69 91 40 29.